Ronny råbte, de ville lukke værkstedet. Ben Buk slog i bordet, så de løse pladedele, der lå hulter til bulter, vibrerede mod hinanden og skabte en lyd af drama. Hvad fanden bilder jeg ind, råbte han samtidig. Benny Schweizer pegede på tillidsfolkene. Hvad har I gjort ved det? I må sgu da gøre noget. Det er det, I valgte til. Hvad er det for noget svineri? Du sagde, vi var dygtige. Men til hvad? Nu skal vi smides på porten, sagde Georg. Ben Buk trak sig tilbage og dirigerede de 9 kollegaer ned i bunden af værkstedet. Han var i sin fritid selvstændig landmand og havde selv et lille smedværksted på gården og stemte på venstre. Kamper Iversen og de 4 klubrepræsentanter stod alene og kiggede på hinanden. Det var en meget ufølsom og dårlig indledning, du fik lavet der, sagde Ole og kiggede på kamp.